Det er så i dag, vi skal bevise sætning 3, som lyder på, hvis grafen for en lineær funktion y er lig med ax plus b går gennem punkterne x1 y1 og x2 y2, kan handlingskoefficienten beregnes med formlen y2 minus y1 er lige divideret med x2 minus x1 er lige med a. Vi ved, at punkterne ligger på grafen og passer derfor ind i ligningen, så vi indsætter derfor de to punkter i hver sin ligning, så vi får y2 er lige med ax i anden plus b, og y1 er lige med ax i første plus b. Vi trækker så de to fra hinanden, så vi nu har en ligning, der hedder y2 minus y1 er lige med ax i anden plus b minus ax i første plus b. Ja. Vi hæver så minusparentesen, så vi nu har et minus b herover. Og vi kan så derfor også se, at b'erne, eller derfor udgår b'erne også, fordi vi har et plus b og et minus b. Så vi nu har en ligning, som hedder y2 minus y1 er lige med ax i anden minus ax i første. Vi sætter derfor a uden for en parentes, fordi den ubekendte, vi gerne vil finde, så vi nu har en y2 minus y1 er lige med a gange parentes start x i anden minus x i første. Vi gør så derfor, som vi gør med en helt normal ligning, når vi gerne vil følge den ubekendte, at vi flytter x2 minus x1 over på den anden side af lighedstegnet. Og på grund af, der står gange foran, bliver det så divideret. Så det nu kommer til at hedde y2 minus y1 divideret med x2 minus x1 er lige med a. Og nu har vi så bevist sætning 3, som lyder på, hvis grafen for den lineære funktion y er ax plus b går gennem punkterne x1 y1 og x2 y2, kan handlingskoefficienten beregnes med formlen y2 minus y1 divideret med x2 minus x1 er lige med a.